Projekt på Bjergård. Ja. Ja, elskuter. Ja, det er rigtigt. Vi har de her 5-hjulede. Ja. Og de fås i 5 forskellige modeller. Ja. Plus en model, som er, hvad skal man sige, adskillelig. Det vil sige, man kan skille den af i 5 forskellige dele. Ja. Den der er mest solgt af dem, det er den, der hedder Vites. Den 5-hjulede. De er jo alle sammen bygget op på den Quintel-teknologien med, at den løfter det venstre forhjul i det tilfælde, hvor man drejer til venstre. Det vil sige, den har en meget lille radius at dreje på. Plus også, at den har den sikkerhed, at ved op- og nedkørsel af kantstenen, der vælter den ikke. Og bagpå så har den sådan en anordning, sådan at når den kører ned ad kantstenen, jamen så bliver den ikke hængende på de støttehjul, der er bagpå. Den skubber simpelthen rullerne, sådan at de går ind og presser på baghjulet, som laver fremdriften på den. Ja. Ja, der er Vintes, og så er der også den, der hedder Klassisk. Det er også en af de populære modeller. Ja, og den der Klassisk, den har en rækkevidde på 37 km ved 12 km i timen. Ja. Og den lille, som er adskillelig, den hedder Kompakt, og den har en rækkevidde på cirka 8 km og en hastighed på 7 km i timen. Det er så den, man bruger eksempelvis til indkøb i storcenter. Hvis man er mobil nok til, at man kan køre i sin bil derud, så kan man have den her skilten der, og så putte den i bagagerummet. Og når man så kommer ud eksempelvis til City Syd, jamen, så samler man den, og så kan man køre rundt ind i City Syd og se de ting, man nu skal have købt ind, eller se på de ting, man vil kigge på der. Og så putte den i bilen igen og køre hjem. Så det er sådan en lille let maskine. Men de er alle sammen udviklet med den nye teknologi, Quintel-teknologien. Ja. Og prismæssigt, der ligger de fra 9.995 og så op til 29.995. Ja. Jamen, du er velkommen. Vi har dem på lageret, så du kan komme ud og få dem demonstreret herude på Jyllandsvej 11 ved Shell Express. Eller hvis ikke du er som mobil, jamen, så kommer vi gerne ud til dig på din private adresse og laver en demonstration af den der. Du kan prøve at køre på den. Ja, ingen problemer i det. Så du ringer bare. Du er velkommen. Det der er en af Quingos 5 modeller, som bliver forhandlet igennem Projekt. Det er den anden dyreste og største model i deres program. De har 5 modeller, og den her, det er den, der hedder Vites. Vites er udstyret med det nye teknologi, hvor at den løfter det højre hjul, hvis man drejer til højre, sådan at drejeradiusen bliver meget mindre, end hvis den skulle gøre det med det hjul nede også. Selve Quintel-systemet her, med at man løfter det der, det gør så også, at den ikke, i det tilfælde, hvor man kører op af en kantsten, så har man ikke det problem, at den vil vælte. Samtidig så har den en radius på 48 km med det batteri, den er monteret med en hastighed på 13 km i timen. Når man kører ned ad en kantsten, så har den yderligere den fordel, at den kommer ikke til at hænge på selve kantstenen. Men det er dobbeltrullerne her, går ind og trykker på baghjulet, som er den del, der fremdriver selve elscooteren og får den automatisk ned ad kantstenen. Så er den med fjederbelastning her bagpå, og så er den med skivebremser i for. Ved det, at den har 2 små hjul,
foran og et midterhjul, som er den styrende del, gør det samtidig sådan, at den har en god benplads. Så fordelen ved den her kontra en firehjulet, det er selvfølgelig, at den har bedre benplads, bedre komfort, når man sidder på den. Og kontra en trehjulet, så har den fordel, at den her, den vælter ikke ved op- og nedkørsel af kantsten. Den model her er den midterste model i Quingos repertoire. Det er den, der hedder klassisk. Den har en rækkevidde på 37 km og en hastighed på 12 km i timen. Den har den samme finesse med de 3 forhjul, altså en 5-hjulet scooter, hvor igen at den løfter eksempelvis det venstre yderste hjul, når vi drejer til venstre, og det højre yderste hjul, når vi drejer til højre. Den har også samtidig, som Vitessen, systemet i bag her. I det tilfælde, hvor man kører ned ad en kantsten, så hænger den ikke på selve kantstenen. Den bliver skubbet frem via de ruller, der sidder på baghjulene. Igen har den også en stor benplads, det vil sige, den har en god sædekomfort, samtidig med, at den har stabiliteten, at den ikke kan vælte ved op- og nedkørsel. Den model her fra Quingo er den model, som man beregner til, at man kan lave sin shopture, eksempelvis køre i City Syd i bil og have den med i bagagerummet. Den er nem at samle, den kan adskilles i 5 dele, og den kan samles i de 5 dele der, og så når man kommer ud til City Syd, så samler man den, og så kan man køre en tur ind i City Syd. Man kan køre i Bilka, man kan køre omkring derinde. Den har en radius på 13 km og en hastighed på omkring 7 km i timen. Men nu vil jeg lige prøve at demonstrere, hvor let den er at skille ad. Jeg fjerner sædet. Så fjerner man selve batteriboksen. Og så løfter man delen her fra hinanden og lægger styret ned. Så er den meget nem at have i bagagerummet. Lige så nemt det er at skille den af, lige så nemt er den at samle igen. Og så er vi klar til at køre eksempelvis rundt inde i City Syd.